Har du også nogle gange svært ved at nå op, når du forsøger at vande de højthængende blomster? Og spreder du andre gange vandet mere, end hvad godt er? Nu kan du vande lige der, hvor der er behov for det, med Aqualands, den nye teleskopiske forlængerarm til din haveslange. Aqualands giver dig fuld kontrol lige ved hånden. Vand højt, vand lavt og nå let frem. Nu kan du nemt vande specifikke planter i større blomsterbede. Alt sammen uden behov for at bøje eller strække dig. Helt ubesværet takket være Aqualands. Og du kan samtidig også nemt styre strømningshastigheden på vandet med fingerspidsen på flowkontroljusteringen. Den giver dig mulighed for løbende at justere vandtrykket, mens du vander mellem sarte og mere hårdføre planter. Aqualands lange rækkevidde betyder, at du kan komme til at vande helt ned i bunden af planterne, og betyder samtidig, at du ikke behøver at trampe rundt i dine blomsterbede med risiko for at komme til at beskadige sarte blomster og planter. Du kan nu vande enkelte planter i tørre bede langt mere nøjagtigt, og uden at spilde en masse vand unødigt. Det alsidige sprøjtehoved kan justeres 180 grader for specifik retningskontrol, og har 8 forskellige sprøjteindstillinger til enhver vandingsopgave, fra en fuld kraftig stråle til den fineste sprayforstøvning. Så kombineret med flowkontrol ved din fingerspids løser Aqualands enhver opgave, og da Aqualands er teleskopisk, kan ligeledes justeres til at være såvel kort som lang, men ikke kun til vanding i haven. Du vil også finde Aqualands praktisk til vask af bilen, ideelt til at nå hen over taget, til undervognen og til at gøre fælgene rene. Aqualands er også problemløser til højtsiddende vinduer og har lige så oplagt til vinterhaver og drivhuse. Så gør opgaverne rundt om i haven og hjemmet bare lidt lettere med den nye Aqualands. Den bliver du glad for.